Der er pigen på 10 med ansvar som en voksen. Køber ind og spørger os efter babymos i kiosken. Men manden ryster hovedet, selvom de har det meste. Skræmte de små øjne, der er set mere end de fleste. Det lille ansigt, lagt i alt for tunge folder. Han får det koldere, kan vide hvor længe den unge holder. Så han stikker hende et armbånd og slik. En ringe trøst for den barndom hun aldrig fik. Og der er soldaten på vej ud at tjene sit fædreland. Og den grædende kone der tvivler på at han bliver en bedre mand. Hverken medalje eller hæder kan helt erstatte den støtte og det lys der fratages de efterladte. Og de er begge potentielle enker. Begge kan falde, han i krigen, hun får en anden imens hun venter. Så der er spændte lænker, kan vide om det brister. Står gevinsten virkelig mål med det de satser. Og der er posedamen, pusheren, flaskemanden, junkien, turisten, studenten, zombien, pensionisten, ludderen, voldsmanden, betjenten, træktyven, kontrolløren, rocker, præsidenten, poptøsen, syrehovedet, hiphopperen, 68'eren, den borgerlige stikhopperen, overklassen, jeg sælger fluen på væggen, hævet over massen. Der er så mange liv, der er så mange valg, så mange skæbner og følelser til salg. Et hav af folk, der vil opleve alt, til de glemmer sig selv, dagen er talt.